Det var ikke min skyld, jeg blev drillet. Det var det ikke. Det var... Altså, i høj... Og var det så de andre børns skyld? Ja, det var i høj grad var det skolens skyld. Altså, det var de voksnes skyld. Det var selvfølgelig også min forældres skyld. Altså, et eller andet sted var det jo også min forældres skyld. Hvorfor skulle det stå på i 4 år? Altså, hvorfor kunne jeg ikke bare nøjes med et halvt år eller et år? Altså, hvorfor skulle jeg gå der i 4 år, når det var sådan et levende mareridt? Altså. Så selvfølgelig er der nogen, der har noget skyld her. Med skyld på, ikke? Men det var ikke min skyld. Altså, jeg var barn. Jeg kunne ikke gøre noget. Hvad blev der sagt til din klasselærer, og hvad gjorde hun ved det? Ja, min klasselærer, fru Olsen. Jeg kan godt sige hendes navn. Hun er død. Fred være med hende. Altså, min mor fandt jo ud af, at der var noget vej. Og så, fordi jeg snakkede med hende om det, fordi hun godt kunne se, at jeg ikke var glad. Og så begyndte hun ret tidligt faktisk at gå til de der forældremøder, der var, hvor alle forældrene var der, men også ligesom at løbe skolen på døren og forsøge at få lov til at snakke med klasselæreren og forsøge at få lov til at snakke med skolen om, hvad der er i vejen, og hvorfor har Trine det ikke gået i skolen, og hvad skal der ske og sådan noget. Og så klasselæreren vidste jo ret tidligt, fik jo ret tidligt at vide, at der var et problem, og altså hun har givet rigtig mange flabede svar, hun har sagt mange flabede ting, men altså jeg tror prisen var, da hun sagde til min mor, at 20 børn jo ikke kunne tage fejl. Der måtte jo være noget galt med Trine. Altså, de ville jo ikke mobbe mig, hvis ikke der var noget i vejen. Og det kan jeg huske, det var min mor meget, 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 meget stiktosset over i virkelig lang tid. Men der kan du også igen, hvis vi snakker skyld, hvis skyld er det, man bliver mobbet. Altså, ingen tvivl om, at på den skole her, der synes lærerne, i hvert fald klasselæreren, at det var helt okay bare at give mig skyld. Altså, det var da, selvfølgelig var det min skyld, jeg blev mobbet. Der måtte jo være noget galt med mig. Det gjorde det jo også meget nemmere for hende. Hun slap jo for at lave noget. Altså, hun slap jo for at forsøge at løse et problem.